Hvad er så der allesammen, og velkommen til en mod showcase. Det her, det er hidtil det fedeste mod, jeg har brugt, eller været mod showcase med. Det her, det er en 9, eller 9560 RT. Det her, det er absolut den fedeste John Deere traktor, du kan få, synes jeg. Og den er, den her, på look at all de detaljer, den er simpelthen så pissegodt detaljeret, den her. Det er helt vildt. Og det var et ultra fedt mod. Den er simpelthen så godt detaljeret. Jeg vil også lige vise jer i slutningen, hvordan I downloader det. Men prøv at se her, hvis vi går herind i garage. Eller, jo, kan man det her? Lad os se. Den har 560 hestekræfter. Den koster så 379.000 euro. Og den koster 60 om dagen. Den er virkelig, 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 virkelig god til prisen. Og det bedste, det er sound effekten. Prøv at look, prøv at se. Det her, det er så bare ikke så perfekt lave, men det gør ikke så meget. Men prøv at høre her. Den skal bare lige i gang, ikke? Så. Look, hør på den. Den lyder så godt. Og prøv at se, hvor... Prøv at se, og når du sidder inde i den, ikke? Prøv at se, hvordan det hele, det bevæger sig. Det er jo simpelthen så godt bounced, og rettet er godt, og det hele, look at all this, man. Look at all this. Nå, men look, nu skal I se noget vildt. Er I klar? Nu er det for at se, hvor hurtigt den accelererer, hvor hurtigt den kan køre, det ved jeg engang selv. Men vi skal se, hvor hurtigt den kan køre, så vi siger bare 3, 2, 1, go. Prøv at se, hvor fucking hurtigt den accelererer, ikke? Den kan køre skide hurtigt, og den drejer pissegodt. Faktisk i forhold til, at det er en terror track, eller som quad track, eller hvad man kalder det. Så, men den er pissefed, den her. 100% et must have. Og så hør. Og så slukker den. Det er simpelthen så fedt mod, og den er bare så fucking godt detaljeret. Det er mega nice. Men hvis vi vil have det her mod, så skal I lige se, hvordan man downloader det. Eller det er sådan set meget simpelt. Der er et download link i beskrivelsen, men jeg vil lige vise jer det alligevel. Så pas godt på jer selv, og så ses vi ude på skrivebordet om et sekund. Hej hej. Altså der er sådan, velkommen til skrivebordet. Og nu vil jeg vise jer, hvordan man downloader modet. Så det her link, det vil ligge i beskrivelsen. Og det I skal gøre for at downloade det, der I går herned, bum. Og så kan I se det her røde overstreget link. Det trykker I på. Så kommer I herind. Og så trykker I free download, og så jeg har alle mulige ads, der kommer på, det skal jeg nok også regne med. Og så trykker I free download igen. Og så download file. Og så kommer filen hernede. Men jeg vil ikke vise jer, når den, det tager 100 år for den er download. Så vi gør lige sådan her, annullerer download, og så gør vi lige sådan her. Og så kan vi, hvor har vi den henne? Den burde her, bum. Og så får I det her mod. Det her mod, det får I. Og det I så gør, når I, altså, når jeg downloader den, det er, at I går ind på den her PC. Eller, ja, min PC, og så My Games, Farming Simulator, Mods. Og så trækker I bare filen ind, bum. Og så ser vi bare lige springe, ja, altså lad filen på destination, så gør ikke så meget. Bum. Og så har I filen derinde, og det var bare sådan, man gør, så. Tusind tak fordi I så med. Jeg håber I kunne lide videoen. I hvert fald like, hvis I kunne lide moddet. Så pas godt på jer selv. Og vi ses. Og hej hej.